Stubbe, vi står på Hvidovre Hospital, hvor I har en større gipsopgave. Hvordan har I håndteret støvet her, når I tildanner gipsen? Det, vi har prøvet at gøre det lidt altså bedre for os selv, ikke? Ved at bruge nogle midler, som vi er rigtig glade for. Altså, og det er blevet optimeret efterhånden, jo længere man er kommet frem i byggeriet. Ikke? Hvad er en af de ting, I har gjort? Det er for eksempel støvsugeren. Der er cyklon, støvsugerposen. Der er to del, en der og så en i bunden. Og så at vi laver så den her afskærmning på festodyksaven, hvor man kan se, at vi har lavet sådan meget altså tætnet den, altså så bedst som muligt, vi kan. Ja. I har blandt andet kørt skærmen længere ned, sådan så når I bruger retskinden, så kører saven længere ned end retskinden, for det er jo også en udfordring. Ja. Ja, lige så snart den er lidt op over lige med festuskinnene, så kommer der mere støv ud af den. Da den går lidt ned til pladen næsten, ikke? Minimerer vi altså meget mere end det, der støv, den puster ud. Ja. Og cyklonen, der har I jo så fået, i stedet for at støvet ryger ned i selve støvsugeren, som jeg forstår det, så ryger det jo så ind i cyklonen, som jo både er lettere at tømme, men også som gør, at I ikke mister sugeeffekten. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Ja. Årsagen til, at de skærer gipsen med dyksaven, er, at vi har mange forskellige typer gips herude. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Ja, vi har fire forskellige slags gips. Vi har Habito, meget skruefast gips som underlag. Og hår. Og hår, meget hår. Man kan ikke knække med kniven. Og så har vi Rigidur, som vi også skærer, som det er en vågebundsplade. Ja. Og så nu har vi så almindelig Ergoline, som vi også skærer med, ikke? Og så Ocean, som vi også skærer med. Vi skal omtale med sådan der. Det er det, der. Så. Kan du tage den op?